Jeg har besøgt landsbyen Bir Lais, og her mødte jeg blandt andet en kvinde ved navn for Skure på omkring de 50 år. Hun er overhoved for en husstand på 8 personer, herunder børn og børnebørn. Da hun på grund af tørken havde mistet 80 af sine 100 dyr, det vil sige geder, får, køer og kameler, forlod hun sit hjem for at søge hjælp, hvor der var vand og mad. Hun blev en af mange klimaflygtninge i Etiopien. Hun kom til landsbyen Bir Lais, hvor hun blev en del af ADRAs nødhjælpsindsats. Jeg hedder Jens Vesterager, og jeg er generalsekretær i ADRA Danmark. Og lige nu er jeg på projektbesøg i det østlige Etiopien, på Afrikas Horn, hvor de har oplevet den mest forfærdelige tørke igennem 5 år. Men nu regner det igen, og I kan se bag ved mig, at der er mørke skyer, og markerne er grønne. Men regnen har været så voldsom i år, at det har været værre end i mands minde. Og jeg har lige nu haft et møde med en landsby, hvor de alle sammen har været nødt til at flygte for at komme op på et lidt tørre sted. Og de intermistiske huse, I kan se i baggrunden, det er landsbyen, som har flygtet hertil for at komme på tør land. Jeg står lige nu i en skolegård, hvor der er fyldt med mennesker, som har taget tilflugt her. Fordi de har måttet flygte fra alt, hvad de ejer og har, fordi deres landsby er fuldstændig oversvømmet. Sådan her skole er blevet til en flygtningelejr, hvor de sover sammen i klasseværelser. 100 mennesker i et klasseværelse, og de bor i små intermistiske telte her. De mangler faktisk alt, hvad et menneske har brug for at overleve. De har brug for mad, de har brug for vand, de har brug for sanitet, fordi det kan gå flere måneder, før de kan komme tilbage til deres landsby, til at vandet er sunket igen. Utilregnelig regn, lange tørkeperioder, år med ingen regn, og så lige pludselig alt for meget. Det er en ny klimavirkelighed, som de skal forholde sig til, og det er noget af det, som ADRA arbejder med.